Goddag og velkommen til introduktionen af Capture på Byggeweb. Byggeweb har den her samlede pakke, hvor Capture kan være en af mulighederne, vi arbejder med, som vi har projekt og udbud. I dag handler det så om Capture. Så det første man gør, det er selvfølgelig, at man går ind på www.byggeweb.dk. Her er det selvfølgelig vigtigt, at man har en bruger til Byggeweb, som man skal være i stand til at logge ind på. Det ser vi, jeg har her. Nu logger vi ind. Vi går til applikationer og vælger Capture. Her kan vi så lave forskellige ting, om det er mangelgennemgang, vi vil lave, om det er egenkontrol, eller det er sikkerhedsrundering. Dagens lektion handler om mangelgennemgang, så vi går ind i mangelgennemgang. Nu skal vi så finde den opsætning, som jeg har lavet, det vil sige specifikt til et projekt. Lad os sige projektet, det her omgang er Frederik Sørensen og tilhørende studienummer, så vi trykker her. Og vi kommer ind i projektinfo, hvor vi så vil fylde ind i, hvad det nu skulle være for de her projektinfo. Ved selvfølgelig at trykke heroppe på redigere. Hvor vi kan fylde i på navn, byggesum, valuta, adresse, by, land, så videre, så videre, så videre. Og igen ser vi typen, det er altså en mangelliste. Det er ikke en slutkontrol, det er ikke 1 års eftersyn eller 5 års eftersyn. Men det kan man også arbejde med herinde. Det næste vi går videre til, det er opsummeringssheetet, hvor den vil opsummere de ting vi har. Det vil være, hvad har der været af registreringer osv. osv. Det er selvfølgelig klart, at her der er ikke noget, men man kan se, at der kommer registreringer for de enkelte entrepriser for måneder, år, 3 måneder, 6 måneder osv. Eller for beton, som jeg vil vise jer senere, hvordan vi sætter de her entrepriser op. Det kan vi altså gå herind efterfølgende og sætte dem på. Der er selvfølgelig mulighed for at sætte noget filter på, eller man kan gruppere det efter entrepriser, etager, som også jeg vil vise jer, hvordan man laver senere, eller mangler. Og så kan man selvfølgelig lave nogle rapporter herover. Licensinfo, ikke så vigtigt. Det næste vi går til, det er opsætning. Det er det vigtige og essensen i hele det, vi skal igennem i dag, det er ligesom, hvordan laver vi opsætning af vores mangelgennemgang sheet. Vi kan se her, at vi har nogle lister herude, nummereret, og de er alle dem, der er tydelige, de er aktive, og dem, der sådan er grå hernede, de er ikke aktive. Hvis vi går videre til herhen, og ser vi navn, det vil jo sige, det er noget af det vigtige. Vi giver det navn, det skal have, altså en ID oprettet, den oprettet af, status, etage, den vil jeg komme tilbage på, entreprise, entreprenør, mangel osv. osv. Så er der, hvordan dataen bliver registreret, hvilken form for data man skal proppe ind i det. Og så herover der har vi også en meget vigtig ting at lægge mærke til, om det er systemdefineret, eller om det er brugerdefineret. Hvis vi kan se her, langt de fleste er sådan set systemdefineret. Så det vil være her allerede første gang, man åbner det op, og skal til at sætte sin nye opsætning op. Der er man altså hjulpet allerede af systemet med at kunne lave det her. Vi har dog nogle brugere defineret som er mangel her, en beskrivelse, og så økonomi. Dem vil man så kunne trykke på og redigere, hvilket jeg vil vise senere, hvad man kan gøre. Det første vi gør, for det er ligesom et godt sted at starte, det er at vi går ind og trykker på entrepriser herover. Her kan I se, her har jeg så fyldt i for entrepriser for det pågældende projekt, hvor jeg har sagt anlægsarbejder, entreprenøren, de grønne mænd, AS, som vi siger. Man trykker herop tilføj en ny. Hvad kan vi sige? Det kunne være en lysentreprise. Skriver det ind, entreprenøren, det er lys og leg, AS, og opretter den. Den er opdateret, og vi kan nu gå ind og finde dem senere. Jeg kan selvfølgelig også oprette en her, hvis lysentreprisen den er lavet om. Jeg går ind og redigerer i den her. Eller jeg bare simpelthen vil slette den igen, kan jeg også gøre det heroppe. Så simpelt er det. Hvis vi går til den næste, her vil vi så kunne se, hvilke brugere der er. Og det er jo så meget interessant at have, fordi her kan man sætte sine arbejdere ind og så videre og så videre, og også give dem rettigheder til, hvor meget de skal kunne administrere og så videre. Her hvis vi åbner Birgit Leo Hansen, så vil hun se, at hun er administrator. Så hun har administratorrettigheder her.
Og det er det samme gældende for alle dem inden for den her gruppe, som også automatisk eller fra ByggeWebs side af er blevet gjort til administrator. Og det kan man jo så bede om at få administrator valgt af og på osv. i forhold til hvem der kan gå ind og ændre i den her opsætning til ens projekt. Og det kan jo være meget smart også, at du kan have nogen, som har mulighed for at bruge det her til mangelgennemgangen ved at gå ind og lave mangler, uden at de egentlig har administratorrettigheder til det. Og som administrator, der kan man også graduere i, hvor meget folk skal have lov at se, hvilket jeg også vil vise jer senere. Nu går vi videre op til opsætning. Trykker på opsætning. For det første, så var det jo, som jeg sagde her, jamen her har vi de her felter, som vi skal have sat op. Langt de fleste, de var lavet i forvejen. Så en af dem, vi har lavet her, det er en mangel. Den kan vi redigere på. Og vi kalder den mangel. Og så siger vi selvfølgelig, at den er aktiv, ja. Data, det er en liste. Og det vil sige, det kan vi se senere, men der vil være en liste, man kan vælge ud fra. Og så siger vi, at den her, den er enten kan være betinget af entreprise eller etage. Etage er en, vi selv har lavet. Den her, det vil så være betinget af entreprise, det vil sige, at hvis du har en mangel, så bliver den jo linket op på en entreprise, hvilket giver god mening, fordi at når det er en mangel, så bliver den jo koblet til en entreprise naturligvis. Så kan vi gå ind og sige, inkluderer vi kopiering? Ja. Synlig for entreprenør? Ja. Nej. Det kan der være nogle fordele i, og at den kan være synlig eller skjult. Det kan være noget med økonomi. Kan de reagere i den? Ja, nej. Vis feltet på mobil listevisning, og det vil jeg også komme ind på senere, hvordan man lige viser med sådan en her. Så det er selvfølgelig også ja. Hvis man har en af dem, hvor det ikke har noget med, hvis man for eksempel ikke vil have den vist for ens entreprenør, så kunne det være noget med økonomi og penge at gøre. Derfor har jeg lavet en hernede, for at vise det. Og det er simpelthen, jamen her kan man skrive noget med penge ind. Man kan tilføje udgifter, hvis der er en mangel, som man vil sige, det vil vi tro, vi skønner til den her, og man ikke synes, at det skal være synligt for entreprenøren, eller hvilket man nu kan gøre. Og det kan man også gå herned og skrive i beskrivelsen til dem, der skal benytte sig af programmet, til at, ligesom at beskrive nærmere, hvad er det, du skal gøre med den her opgave, som du får. Så på den måde får vi altså lavet det her opsætningssheet i, hvad vi har af valgmuligheder, hvilket kommer til at give rigtig god mening, når vi kan se, hvordan vi skal lave vores registreringer, som vi vil komme ind på senere. Det næste vi tager, det er en vigtig ting at have med her, når vi arbejder inde i opsætningssheetet, det er selvfølgelig, vi skal jo have, som vi snakker om med tegninger og lokationer, vi skal have defineret det her, hvordan vi sætter det op. Og efter vi har været inde i vores lokationer, vil sige, hvad er det, vi gerne vil have for nogle lokationer, den vil jo være tom her til at starte med. Og tegninger om, hvad er det, vi vil koble dem med. Så kan vi gå tilbage til felter. Her siger vi, at vores lokationer, den er nok til at starte med i hvert fald præget af etagen. Så vi går ind i etage, og siger vi redigere. Det er, som vi kan se her, det er etage, og den er aktiv, ja og ja. Og det er en liste. Og den her liste, den kan vi så gå ind og redigere. Her skriver vi så etage 1, etage 2, etage 3, etage 4, etage 5 eller etage. Lad os sige, der var en kælder, så vi tilføjer en kælder. Vi skriver kælder og trykker tilføje. OK. OK. Vi vil nu her så gå ind i tegninger og vælge den tilhørende tegning, som skulle passe til kælderen. Vi går ind, som tidligere vist. Vi kan lede her. Vi siger, at jeg har lagt den herinde i den foldestruktur, som nu er lavet til, hvor man kan finde tegningerne. Vi finder en arkitekttegning. Hvor har vi nogle? Det kunne være planer her. Lad os sige, at en af dem her, det var for kælderen. Det ved vi så nu. Der er ikke nogen kælder i den her, men nu siger vi, at det her, det vil svare til kælderen. Så vælger vi den. Planer svarer til kælderen. Planer samlet svarer til kælder. OK. Vi tilføjer den, loader den op, lader computeren arbejde med det. Det kan selvfølgelig godt lige tage lidt tid, så hvis man har mange tegninger, skal man huske på at have et tålmodigt sind også. For ikke at trække ud, trykker vi bare afslut her. Princippet, den ligger her, og den venter på at blive konverteret. Vi går så ind i lokationer. Her vil vi kunne se, at vores kælder er forsvundet igen, så vi går ind, etage,
En gang mere. Liste, redigere, kælder, der, ligger den, bum, bum. Lokationer, tilføj en lokation. Vi vælger her etage, kælderen. Vi vælger den tegning, det passer til, den nye, som lige er loadet op, planen er samlet, OK. Og vi vil kunne se, at den kommer frem her. Og sådan kan man så gøre det med at sætte planer, altså nogle specielle områder sammen med sine tegninger, så man får det, man kan lave registreringer på.